Tidligere statsminister Anker Jørgensen er død, det skriver Socialdemokraterne i en pressemeddelelse. Han blev 93 år gammel. Anker Jørgensen sov stille ind, omgivet af sin nærmeste, det oplyser Socialdemokratiet. Anker Jørgensen var jo som bekendt formand for Socialdemokraterne fra 1972 til 87. Han var statsminister i 2 perioder fra henholdsvis 1972 til 73, og så igen fra 75 frem til sin afgang i 82. Ja. Og i anledning af Anker Jørgensens død, så sender vi her på DR2 den næste times tid. Vi prøver at få nogle kommentarer på, hvilken mand han var. Politiker, statsmand, statsminister, og ser lidt tilbage på det eftermæle, han efterlader sig. Og med hele vejen, der har vi også dig, Jens Ringberg, DR's politiske analytiker. Allerførst, hvad vil du sige helt kort om det? Hvad var han for en mand? En mand, som jo godt nok var til stede i politik og et arbejderbevægelse, men så pludselig blev kastet ind i det største job, man kan få i det her land, og kom til at stå i spidsen for det her land i 2 perioder, men jo i 4-5 regeringsperioder, i forskellige regeringer, igennem et årti, 70'erne, som var svært at styre landet i. Det parlamentariske system i Danmark havde fået en håndgranat kastet ind ved 73, ved jordskredsvalget. Der var oliekrise, der var økonomiske problemer, og det var en opgave, som var stor og vanskelig, og det ville blive diskuteret de næste dage, hvor godt Anker Jørgensen løste det. Og så den anden side, det var så den popularitet, den folkelige popularitet, som på en eller anden måde knyttede sig gennem hele hans 93 år lange liv til personen Anker Jørgensen. Statsministeren, vi alle sammen var på fornavn med. Ja. Der var ikke noget, der var helt naturligt og givet i, at det netop var ham, der skulle være statsminister, da Krag smed håndklædet? Nej, der var adskillige andre, der stod på spring til det post. Anker Jørgensen var medlem af Folketinget, men han var først og fremmest i virkeligheden fagforeningsmand, formand for det, der hedder 3F i dag, som hed Dansk Arbejdsmand og Specialarbejderforbund dengang. Men han havde en ting fælles med Anker Jørgensen, og det var ønsket om, at Danmark skulle være knyttet til EF, eller EU, som det hed engang. Og der fandt Jens Otto Krag i hvert fald en mand, der mente præcis det samme som ham. Ja. Og så havde Anker Jørgensen ikke givet udtryk for de ambitioner om at overtage posten, som måske andre gik og nærede dem, der var tættere på Jens Otto Krag. Og mens du talte her, så vi også billeder fra Sydhavnen, hvor Anker Jørgensen boede næsten hele sit liv. De seneste år, der boede han på plejehjem, men ellers så boede han på Borgbjergsvej i Sydhavnen, også mens han var statsminister. Han var på den måde en mand, som holdt meget fast i det, han kom fra, en arbejderopvækst. Der skete jo det særlige med Anker Jørgensen, at hans dagbøger blev udgivet på et tidspunkt, og de er sådan set på mange stræk småkedelige indimellem, men også interessante, fordi der er de store dramaer. Og mange gange, så kan man se, når det er gået rigtig hårdt til på Christiansborg, så går Anker Jørgensen hjem fra Christiansborg, hjem til Ingrid i Sydhavnen, og tænker tingene igennem, og så får han et stykke natmad og måske en snaps, som det hedder her i København, når man kommer hjem til Ingrid. Så det med Sydhavnen var en del af hele Anker Jørgensens identitet. Ja. Lad os gå over til Rit Bjerregaard, der er med på en telefon. God aften, Rit. Ja, god aften. Hvad tænkte du i dag, da du hørte om Anker Jørgensens død? Det er jo klart, at det straks kalder en lang periode frem, hvor jeg var minister i Anker Jørgensens regering, og også hele oppositionsperioden, hvor han blev gruppeformand, og jeg var næstformand. Jeg synes på mange måder, at Anker repræsenterede alt det, Socialdemokratiet stod for og gerne ville. Nemlig, at man kunne sådan set komme fra en dårlig baggrund, kedelige oplevelser, ufaglært og alligevel nå til det højeste embede. Og dermed tror jeg, at han har været med til at udsende signaler om, at det kan lykkes, hvis man arbejder for det. Du taler om hans personlige historie. Vi har allerede også her i starten af udsendelsen, du hørte det også være inde på skismaet, eller hvad man skal kalde det, mellem på den ene side manden Anker, personen og identiteten Anker fra Sydhavnen og fra fagbevægelsen arbejdsmændene, på den anden side statsministeren Anker Jørgensen. Var han mere Anker end Jørgensen, om man så må sige? Ja, det kan man godt sige. Jeg tror også, at jeg sådan set meget direkte kom til at opleve begge sider af ham. Jeg blev jo fyret i 1978, fordi han mente, at jeg havde brugt for mange penge til en UNESCO-konference.
Og det tror jeg på mange måder afspejlede noget typisk for ham. Han var aldrig rigtig opmærksom på det repræsentative, og han var heller ikke særlig opmærksom på det statsministerielle eller det særlige, der kunne ligge i den opgave. Og det var jo en af grundene til, at så mange mennesker kunne identificere sig med ham og forstå, hvad det var for noget, der foregik. Så det var jo en styrke, men det var selvfølgelig også en svaghed, fordi det betød, at han havde meget svært ved at lægge distance til ting. Han reagerede spontant, og men Ritt Bjerregaard, nu taler du vel om ham som taktiker. Var han en god statsminister, som du ser det? Jo, men det er sådan set det, jeg prøver at beskrive, at han var en god statsminister på den måde, at sådan som han forvaltede embedet, der kunne folk genkende sig selv. De synes, de havde en repræsentant, som levede op til de mål, han havde sat sig. Men han havde samtidig den svaghed, at han havde svært ved at lægge distance og dermed også få det store overblik. Men siger du også dermed, at han måske havde svært ved at være statsmanden, Anker Jørgensen? Ja, både og. Altså, han var det jo på sin egen måde, og jeg tror også, det var det, der gjorde ham så populær. Jeg tror også på mange måder, at det var noget af det, han repræsenterede, når han var ude og var sammen med andre statsminister internationalt. At der så man også i ham eksemplet på, hvad en socialdemokratisk velfærdsstat var, og hvad den kunne. Og det var klart hans styrke. Må jeg ikke lige spørge dig her til sidst, Ritt Bjerregaard. Du kendte ham jo, som du selv nævner, meget personligt og også professionelt. Hvis vi går frem til 87, jo altså flere år efter, at han havde afgivet magten til de borgerlige, altså flere år inde i Schlüters regeringsperiode, der fortsatte han jo som formand for partiet, ja, indtil at du og Svend Auken mente, at det var bedst sådan, at I overtog magten. Hvorfor var det egentlig bedst sådan der i 87? Og det er klart, at når der går en række år, og hvor man kan se, at Anker mister taget i befolkningen. Det er jo svært på en måde at sige i dag, fordi med de meningsmålinger, der er på Socialdemokratiet i dag, der er det jo svært at forstå, at vi synes, det var problematisk i 80'erne. Men det synes vi, og fornemmelsen var ligesom, at Anker ville ikke være i stand til at vinde et valg igen. Der skulle nye kræfter til i Socialdemokratiet. Ritt Bjerregaard, var prisen i virkeligheden lidt for høj, for det betød jo, altså Anker Jørgensen, han havde jo givet udtryk for, i forhold til diskussionen om udlændinge og vestegnsborgmesterne osv., han sagde noget i retning af, at vi skal også passe på, at vi ikke lader os løbe over ende af indvandrere, altså. Og resultatet ved, at magten overgik til Svend Auken, det var jo, Socialdemokratiet i en lang periode førte en helt anden politik end den bekymring, som Anker gav udtryk for, og måske vil mange mene også tabte en lang række valg af den grund. Altså, Svend Auken vandt jo en kæmpe sejr, da han overtog efter Anker, og det skyldes jo alene de radikale, at han ikke blev statsminister. Det er rigtigt, at der var forskel på Ankers og Svend Aukens opfattelse i forhold til flygtninge. Og det var svært at overkomme de forskelle op igennem i 90'erne. Det er der jo rådet bod på i dag, og linjen ligger vel nogenlunde klar for Mette Frederiksen. Og på den måde er vi fremme ved nutiden igen. Du skal have tak, Ritt Bjerregaard, fordi du var med os her. Og så kan vi sige god aften til Bo Lidegaard, chefredaktør på Politikken. Hvad er det for en mand, Danmark siger farvel til i dag? Det er jo en som mange opfatter som den sidste af den gammeldags slags politikere. De politikere, som igen mange opfatter som om, at vi slet ikke har nogen af i dag, som kom helt nedefra, og som bevarede deres kontakt til
det brede lag af befolkningen, de kom fra, også da her Anker Jørgensen nåede helt til tops i politik. Men du siger, det er en af dem, som ikke rigtig har nogen tilbage af. Er det et tab for dansk politik, at der ikke er flere som Anker Jørgensen i dag? Nu skal man jo huske, at når mennesker bliver så gamle, som Anker Jørgensen blev heldigvis, så ændrer jo også opfattelsen af dem i befolkningen. Dengang Anker Jørgensen var statsminister og aktiv politiker, der var der et meget andet syn på ham, end der er i dag. Og mange af de ting, som vi i dag forbinder med Anker Jørgensen, er jo ikke helt rigtige i virkeligheden, når man ser nærmere efter. Men på nogle punkter var han den sidste af de gamle. Hvad er det, der ikke er helt rigtigt i tilbageblik? Ja, altså for eksempel, så er det jo ikke helt rigtigt, at han ligesom træder ind i rækken af de store ledere af Socialdemokratiet. Hvis du ser nøjere efter, kan du se, at Stauning, Hedetoft, H.C. Hansen, de har jo været politikere professionelt længe inden de bliver statsministre. Og på den måde minder de mere om en Jens Kampmann, og ikke en Jens Kampmann, en Viggo Kampmann, og en Jens Otto Krag, der følger efter dem. Bo Lidegaard, du nævner selv Jens Otto Krag. Du har skrevet en stor biografi om netop Krag. Han gik jo af i oktober 72, og der var ikke noget. Vi har allerede talt med Jens Ringberg om det. Der er ikke noget, der er sådan naturligt, der skulle pege på, at netop Anker Jørgensen skulle overtage. Men det mente Krag. Han pegede rent faktisk på Anker. Krag har skildret, hvordan det gik til. Der var et møde, hvor blandt andet fagbevægelsens leder var der. Der var en lang række sådan sværvægtere i bevægelsen. Og så siger Krag, hvad med Anker? Hvad siger I til ham? Og så er der helt stille i lokalet. Og så siger fagbevægelsens leder Thomas Nielsen, som jo kaldte Anker for den lille lort ellers, at det kunne da godt være. Hvorfor mente Krag, at Anker skulle være statsminister? Krag så Anker som lidt af en genistreg, et Columbusæg, fordi der var to ting, han ønskede for Socialdemokratiet. Han ønskede for det første en leder, som gik fuldhjertet ind for det EF, danskerne havde sagt ja til dagen før. For det andet ønskede Anker Krag en leder, som kunne række ud til de unge i partiet. Og de unge, det var jo Ritt Bjerregaard, Svend Auken, Mogens Lykketoft, Birthe Weiss osv. De var mange af dem modstandere af EF, modstandere af NATO, og i det hele taget meget skeptiske over for partiets linje. Og der var det så Krags synspunkt, at med Anker Jørgensen, der var rigtig arbejder, kom nedefra i partiet, havde på den måde rødderne i orden. Med ham ville partiet få en leder, som de unge kunne identificere sig med, men som samtidig var helt loyal over for EF-projektet, som jo lå Krag nær. Men på den måde var det... Og man skal huske, at selvom rigtig mange sidenhen blev meget kritiske over for Anker, så var der faktisk mange langt i den borgerlige lejr, der, da det først var blevet Anker, tænkte, det er da rigtigt. Han er da simpelthen genial til rollen. Men på den måde, så lyder det også lidt som et sats i første omgang at pege på Anker. Han havde kun siddet i Folketinget i nogle år. Han havde vist også været lidt i borgerrepræsentationen i Københavns Kommune i nogle år. Men han havde jo ikke på den måde gjort det store væsen af sig. Det lyder også lidt som lidt af et sats, eller hvad? Det var et kæmpe sats. Og på den måde er Anker jo i virkeligheden begyndelsen til noget, vi sidenhen ser. Nemlig socialdemokratiske statsministre, der træder til som statsministre, uden at have skyggen af politisk erfaring. Poul Nyrup Rasmussen og Helle Thorning-Schmidt blev jo begge to, fuldstændig som Anker selv, statsministre, uden at være politikere først. Og dermed jo altså mennesker, der skulle lære selve håndværket som minister i statsministerembedet. Bo Lidegaard, bliv lige hængende. Bo Lidegaard, linje tilbage. Lige så meget er han begyndelsen til disse, amatører som statsminister. Okay, bliv lige hængende, for vi skal lige stille dig et enkelt spørgsmål eller to til, men Jens Ringberg, vi har en udtalelse fra en stærkt professionaliseret politiker. Jeg synes, vi skal bare lige notere, at nu har Lars Løkke Rasmussen, den nuværende statsminister, reageret på
på Anker Jørgensens død, og han siger det med sorg, han har modtaget meddelelsen. Så siger Lars Løkke Rasmussen, at Anker Jørgensen gik fra et liv som lagerarbejder til landets højeste embede. De siger noget om det unikke ved vores samfund. Han har været modstandsmand, forbundsformand osv. Og så skriver Lars Løkke Rasmussen videre. De siger uendelig meget mere om Anker Jørgensens medmenneskelige kvaliteter, at han blev så folkekær. Altså, at Anker Jørgensen, selvom der var massevis af problemer, alligevel blev folkekær. Han siger, at man kunne ikke være sammen med Anker Jørgensen uden at mærke hans lune gemyt og hans uhøjtidelige måde at være på. Vi er, skriver Lars Løkke Rasmussen, blandt meget andet. Vi er mange, der vil savne Anker. Ikke Anker Jørgensen. Lars Løkke Rasmussen skriver, vi er mange, der vil savne Anker. Han er også på fornavn med statsministeren. Og på den måde, der vælter det jo altså også ind med kondolencer i den her... Skal vi ikke lige spørge historikeren, som vi har med på Skype stadigvæk, Bo Lidegaard, Politikens chefredaktør. Der er jo, og har været vel siden han gik af i 82, en kamp om hans eftermæle, altså hvor borgerlige historikere, kommentatorer og politikere har insisteret på, at han var en katastrofe som statsminister. Han kørte landet i sænk ud over afgrunden osv. osv. Var han en god eller en dårlig statsminister? Han var måske noget så modsætningsfuldt som en dårlig statsminister og en god politiker. Det, som Anker kunne, var jo at bevare forbindelsen til almindelige mennesker, altså alle os andre, alle vælgerne. Og han havde en umiddelbar troværdighed og en evne til ikke at blive korrumperet af magten, altså ikke at fjerne sig fra det almindelige liv i takt med, at han blev professionel politiker. Og den evne, det var en, som jeg tror rigtig mange værdsatte, også mange, som ikke kunne drømme om at stemme på Anker Jørgensen. Bo Lidegaard, du skal have tak for din lille portræt her af Anker Jørgensen set med dine øjne. Vi skal videre til Frank Jensen, næstformand i Socialdemokratiet og overborgmester i København. Og vi har set billeder også her, mens vi har sendt fra Anker Jørgensens fødselsdag, hans 90-års fødselsdag, hvor du holdt tale for ham. Frank Jensen, prøv lige at fortælle os, nu hører vi historikeren, journalistens vurderinger her af manden Anker Jørgensen. Hvad mener du, han har betydet for Danmark, at vi har haft Anker Jørgensen som statsminister? Altså, Anker Jørgensen blev jo statsminister i en meget svær tid for Danmark. Det var en tid, hvor der var oliekrise, der var politiske nye strømninger. Fremskridtspartiet kom ind i 1973 ved jordskredsvalget, og alligevel lykkedes det for Anker igennem 70'erne og op i starten af 80'erne at holde sammen på Danmark og sikre, at vi stadigvæk havde et stærkt fællesskab. For det kunne godt have været gået galt for Danmark der i 70'erne på grund af de økonomiske kriser, men også på grund af den der for store politiske forandring. Men Anker Jørgensen formåede ved dygtighed, ved slid og ved samarbejde hen over midten også i dannelsen af en regering med Venstre i, og skabe et stærkt sammenhold omkring velfærdssamfundet og det store, stærke fællesskab i Danmark. Hvad betyder han for Socialdemokratiet? Anker var jo samlingspunktet for sit parti, ligesom han var det for rigtig mange andre, men først og fremmest for sit parti, der var han et stærkt kraftcenter og samlingspunkt. Han formåede jo altså at sikre, at partiet også i den her periode kunne holde sammen, også i de her svære situationer, hvor man måtte træffe valg om at lave regeringssamarbejde med Venstre. Og det var ikke let, fordi der jo også var en fagbevægelse og en stærk LO-formand, som ikke altid var enig med Anker Jørgensen. Men han forsvarede altid sine beslutninger. Han talte et sprog, som alle kunne forstå, og derfor blev Anker jo altså også både partiets, men også hele Danmarks Anker. Lad os lige høre, Jens, det der forhold til fagbevægelsen. Jamen, det er nemlig fuldstændig præcis. Hvis man læser de her dagbøger, så er der en evig trafik, hvor Anker Jørgensen skal over, og det er så statsministeren, der skal over i Rosenørns Allé, hvor LO boede på det tidspunkt, og have godkendelse, have diskuteret igennem de skridt, som man gerne vil have lov til at tage som Socialdemokraternes formand. Der sad Thomas Nielsen. Jeg kommer også selv ind, og jeg hører mig selv. Der er totalt...
Og det gjorde det jo ikke meget nemmere at være statsminister i et folketing, der rent parlamentarisk var usandsynligt svært at navigere i, at man hele tiden skulle spørge om så må sige en tredje part uden for Folketinget, hvad man måtte og ikke måtte som Socialdemokraternes formand og statsminister. Og der kan man se, at der var mange konflikter, hvor Anker Jørgensen så skulle finde et eller andet kompromis mellem et kaotisk Folketing, også hvor der var en venstrefløj, som ikke var super nem at arbejde sammen ud over en hærskare af borgerlige partier, og så også fagbevægelsen, som han skulle spørge. De gjorde det jo alt andet lige også i sig selv svært at være statsminister. Ja, Frank Jensen, hvordan kan man se en Anker Jørgensen i Socialdemokratiet i dag? Det, som Anker stod for, det er jo stadigvæk værdier og holdninger, som gør sig gældende langt ind i Socialdemokratiet i dag. Det er det hos vores i ledelsen, men også hos vores formand Mette Frederiksen. Fordi det, som Anker lærte os alle sammen, det var det, at kampen for samfundet med et stærkt fællesskab, det kræver, at man også forvalter det på en ordentlig måde. Der hele tiden skal være ordentlighed i tingene. Det, som Anker som person gik ind med, ud over de politiske og ideologiske ting, det var også en person, som krævede ordentlighed af os alle. Arbejdsomhed. Det var ikke det, at man havde fået de gyldne kæder, borgmesterkæder eller regeringens- og ministertaburetter. Så var ikke derfor, man var her. Man var ikke til pynt eller til gavn for sig selv. Man var her, fordi man repræsenterede nogen, som havde store forventninger til sit parti. Og det er det, som Anker har givet videre til rigtig mange af os, der er socialdemokrater i dag. Må jeg ikke lige spørge dig, Frank Jensen? Det er jo helt tydeligt, at han spiller en enorm stor rolle for socialdemokrater overalt i landet. Men det, som hans kritikere jo ofte nævner, det er økonomien i hans år som statsminister virkelig blev presset til det yderste. Arbejdsløsheden steg vist fra noget omkring 20.000, da han trådte til som statsminister, til omkring 200.000 der i starten af 80'erne. Renten, hvad var den? 20%, da han gik af. Udlandsgælden eksploderede. Hvad var hans eget ansvar for det? Det er klart, at Anker Jørgensen var jo ikke ansvarlig for, at vi pludselig fik en oliekrise i 1973, og at vi fik nogle politiske strømninger i Danmark, som repræsenterede i Fremskridtspartiet. Men det han formåede, det var jo også at tage kampen op mod det menneskesyn og det holdninger, der gjorde sig gældende i Fremskridtspartiet. Og dem stod han jo stærkt på, men han formåede jo også så at sige, jamen han kunne ikke, og Socialdemokraterne kunne ikke bære hele vejen igennem i 70'erne. Han var nødt til at arbejde bredt, og derfor lavede han jo også SV-regeringen i slutningen af 70'erne, som jo altså fik efterlønnen gennemført, og hvor han godt kunne se, at den høje arbejdsløshed, der var, den var man nødt til at gøre noget for at få bragt ned, selvom der var international økonomiske modvind. Så formåede han jo altså at holde sammen, også både på det politiske system, men også på Danmark som et samfund med en stærk offentlig sektor, med en stærk velfærdssektor. Og det kunne være gået galt i 70'erne, både på grund af økonomi, men også på grund af fremvæksten af Fremskridtspartiet, som ville have nulskat og alt det, som Mogens Glistrup stod for i starten af 70'erne. Men der er jo også kritikere, der mente, at det gik galt i 70'erne, og netop Ankers ideologi stod i vejen for, at han tog nogle af de beslutninger på det økonomiske område, som han burde have gjort for Danmark på det tidspunkt. Men den kritik, mener du altså, er helt skæv, eller hvad? Nej, jeg mener, at den er forfejlet, og jeg mener, at dem, der har forsøgt at sværte Ankers indsats igennem 70'erne, det er selvfølgelig med et politisk formål. Et politisk formål, der går i retning af, at det er langt bedre at have en mindre offentlig sektor, at vi ikke har så stærke skoler, folkeskoler, dagpasning, fælles sygehusvæsen, at der er fri og lige adgang. Dem, der ønsker en mindre offentlig sektor, at der skal være meget mere privat, og vi skal have flere penge op af lommen til at betale selv for ydelserne, det er klart, at de synes, at Anker Jørgensens periode var en forkert periode. Men jeg mener, at det var rigtigt, og jeg mener, at vi har meget at takke Anker Jørgensen for, at han stod fast på at have et stærkt fællesskab, en stærk offentlig sektor, og dermed også et stærkt fællesskab, da vi gik ind i midten af 80'erne. Frank Jensen, tak skal du have, fordi du var med os her til aften. Og Jens Ringberg, vi hører jo flere her sige af vores gæster, også Ritt Bjerregaard, et eller andet sted er der en cirkel, der er nået rundt nu med Mette Frederiksen i spidsen for Socialdemokratiet, at der er nogle tråde der, hun trækker tilbage til Anker Jørgensen. Ja, det kan de godt lide, det kan de i hvert fald godt lide at sige i Socialdemokratiet, og det er der selvfølgelig, det er sådan en opfattelse, der har været af Mette Frederiksen, at hun, og det er jo så i modsætning til sådan en som Helle Thorning-Schmidt, er på mange måder en rigtig
i gåseøjne, eller ikke i gåseøjne, socialdemokrater. Det er jo næsten noget af det værste, der kan ske for Mette Frederiksen. Det er, hvis der bliver opbygget så store forventninger til hende, at hun skal være en ligesom mange. Og det her med økonomien, synes jeg, at det kommer der til at være meget diskussion om henover de kommende dage. Sådan en som Svend Auken, nu afdøde Svend Auken, blev jo endnu mere vred end Frank Jensen, når man, om man så må sige, sagde, at der var noget galt med Anker Jørgensens økonomi. Men hvorfor egentlig? For hvis man ser på de der tal der, som vi lige snakkede om før med Frank Jensen, så altså de røde tal, de voksede jo helt ekstremt i de år der. Jamen, det skyldes jo dels, at de skyldes, at man oplever, at det er en urimelig kritik, og der er stor veneration omkring Anker Jørgensen. Det som Svend Auken, jeg har hørt ham diskutere det her flere gange, han fremhæver, det er så sådan noget med, at Anker Jørgensen gjorde noget andet. Han fik styr på Nordsøolien, for eksempel, fik lavet under stor pres de her aftaler omkring Nordsøolien. Så der er jo bare en diskussion. Omvendt har vi også hørt, det er sådan blevet i nogle år, hvor det er sådan lidt modigt blandt borgerlige at tale om Anker Jørgensen økonomi. Sådan lidt, så vidste man godt, så var det noget, der ikke rigtig fungerede. Jeg tror, vi får Knud Heinesen med her lidt senere. Knud Heinesen var jo finansminister på et tidspunkt i en af Anker Jørgensens regeringer, og Knud Heinesen sagde jo de berømte ord, som han så selv kan uddybe måske lidt senere. Vi kører ikke på afgrundens rand, men vi har kurs hen imod afgrunden. Og det er jo blevet udlagt i eftertid, som at der også blandt Anker Jørgensens egne var nogen, der synes, det gik lige rigeligt hæftigt for sig. I hvert fald blev der ikke truffet de nødvendige beslutninger. Det kan så skyldes mange ting, at Anker Jørgensen ikke helt havde forstået, hvor vigtige beslutningerne var, eller at forholdene bare var helt umulige til at få dem truffet politisk osv. Ja, fordi dem, der hylder det, Anker Jørgensen gjorde i 70'erne, vil jo sige, at hvis ikke han var kørt helt derud på kanten, helt ud til kanten af afgrundens rand, ja, så havde han ikke kunne bevare den velfærdsstat og de goder, der blev bygget op. Men man kan i hvert fald konstatere, at det var meget omskifteligt og meget, jeg vil ikke sige kaotisk, men jeg kan huske, der var rigtig mange forlig, ofte opkaldt efter sådan den nærmeste højtid, pinse og så videre. Og så der skete jo mange ting på den gang, og det var urolige tider, der var økonomisk krise. Var hans største problem i virkeligheden ikke så meget økonomien som fagbevægelsen? Du nævner selv den spændetrøje, han var i, og det var helt afgørende. Netop var LO-bossen, der sagde, okay, Anker kan tage den. Altså, jeg tror, hvis man skal vurdere det, så skal man tage alting med. Ja. Altså de internationale forhold med oliekrisen og de parlamentariske forhold, fagbevægelsen, og også måske hans eget parti osv. Jeg tror, man er nødt til at tage det hele med for at få et fuldt billede. Ja. Og må jeg ikke lige nævne nu, vi var inde på før, at Lars Løkke Rasmussen har sagt noget. Pia Kjærsgaard, Folketingets formand, har sendt noget også, at hun siger det med stor vemod. Og så siger hun noget, som er måske karakteristisk for den måde, mange vil sige noget om de næste par dage. Anker Jørgensen, han var folkets mand, som alle var på fornavn med. Han var en klassisk arbejder- og fagforeningsleder, som forblev tro på sine idealer i sit liv, siger altså Pia Kjærsgaard. Ja, og lige præcis det der med at være en folkets mand og tro mod sine idealer, er faktisk også noget, han selv har talt om. I hvert fald det med at få magten, som en Anker Jørgensen med de kår, han nu kom fra, mistede sine forældre meget tidligt, og i det hele taget kom fra trange kår. På Christianshavn. Født i 1922. Ja. Tilbage i 2010, der viste vi her på DR2 en temalørdag om statsminister, og jeg ved det, jeg lavede den nemlig selv. Anker Jørgensen var også med i den som den ældste på det tidspunkt nulevende statsminister. Og der talte han netop om, hvad det betyder det her med at have magt. Prøv at høre, hvad han sagde. Nu er man altså ikke mere magtfuld end folketingsvalget. Det sidste folketingsvalg har givet en mulighed for. Man er jo pisket til at forstå, at man er ikke blevet konge, altså i bogstavelig forstand konge i Danmark. Man er blevet statsminister. Man er blevet formand for en del af den del, som befolkningen udgør. Blandt andet dem, der har stemt på en, og dem, der er medlem af partiet, og de, der er fagbevægelsen, og hvad det nu ellers er. Men magt, det er ikke det drejer sig om. Det drejer sig om at finde ud af, at man skal have indflydelse. Og det er formentlig en evig kunst, som man aldrig sådan finder løsning på en gang på alle, hvor meget magt man skal have. Det er noget, der må afbalanceres efter den situation, man står i. Ja, vi sender jo altså ekstra her på DR2 i anledning af tidligere statsminister Anker Jørgensens død i dag. Han sov stille ind, omgivet af familien på sit plejecenter, hvor han har boet i flere år. Han blev 93 år gammel. Ja. Jens Ringberg,
Hvor stod Anker Jørgensen i Socialdemokratiet? Vi hørte før Bo Lidegaard sige, at Krag pegede netop på Anker, fordi han var et Columbus-æg. Han kom ud fra venstrefløjen, han forstod de unge, men så var han EF-tilhænger. Han var varm EF-tilhænger. Hvorfor var han egentlig det, når han kom derudefra? Han var imod Vietnamkrigen. Jeg tror, det var, fordi Anker Jørgensen var internationalist, altså opfattede arbejderbevægelsen som en international bevægelse, herunder fagbevægelsen. Han havde mange kontakter til alle mulige andre i hele Europa, altså i de østrigske socialdemokrater og alle mulige andre. Og det, der var jo specielt, det var jo, at ellers var det jo et venstrefløjs fænomen i Danmark og også i Socialdemokratiet at være EF-modstandere. Det var Anker Jørgensen altså ikke. Det nemmeste havde helt klart været. Ved du hvad, Jens? Jeg tror, vi har nogle problemer med lyden lige nu. Ja. Den skulle være der igen nu. Okay. Hvis du lige spoler lige 10 sekunder tilbage, så tror jeg, vi har det ind med. Dengang, der var det typisk folk, der var venstreorienterede, der var modstandere af Danmarks deltagelse i det europæiske fællesskab, det der hedder EU i dag. Ja. Og det var det generelt, men det var det også mest hos Socialdemokraterne. Det havde det nemmeste, det havde været for Anker Jørgensen, det havde været at være EF-modstander. Ja. Det ønskede man også i hans eget forbund, hans eget fagforbund. Der gik han imod, hvad skal man sige, det der var det gældende flertal. Og det var vel det, der fangede, tror jeg også Lidegaard var inde på, det var det, der fangede Krags interesse. Ja. Det var, at denne mand, som egentlig måtte forventes at blive støttet af venstrefløjen i sit eget parti, og måske også lidt generelt af venstrefløjen, men han altså havde taget sin egen holdning og synes, at Danmark havde en plads at finde i Europa. Præcis det, som Krag jo arbejdede for hele sin karriere. Der var ikke nogen andre end ham, der ligesom repræsenterede alle de sider på en gang. Vi hørte lige... I hvert fald ikke på det niveau, men det er jo rigtigt nok, at det var ikke en mand, der var den store person i den socialdemokratiske folketing. Vi hørte lige Pia Kjærsgaard sige noget før, eller du refererede, at hun også var ked af det over nyheden her, og tillagde ham stor betydning, om ikke andet så på grund af den personlige indflydelse, eller den status, han havde i det politiske Danmark, både i 70'erne, 80'erne og derefter. Men når man nu taler om Pia Kjærsgaard, forstod Anker Jørgensen, hvad det var, der skete i 73? Altså det første valg, jordskredsvalget, hvor Socialdemokratiet jo fik en ordentlig en, men han så fortsætter alligevel. Ja, det ved jeg faktisk ikke, men jeg tror, Anker Jørgensen var lige så overrasket i 73, som så mange andre, over, at der skete det her. Man havde ikke set... dels var der jo Fremskridtspartiet, men det er jo i forhold til Anker Jørgensen nok lige så vigtigt i virkeligheden at nævne Centrumdemokraterne, som Erhard Jacobsen skabte, der er jo et parti, der var født ud af Socialdemokratiet på en eller anden måde. Altså Erhard Jacobsen, en socialdemokratisk borgmester i Gladsaxe, socialdemokratisk folketingsmedlem, som jo skabte det her nye parti, som blev på mange måder, som blev et borgerligt parti. Og der var der lang tid, og der skete jo det, at Erhard Jacobsen kørte tør i sin bil og så videre. Det var på Anker Jørgensens sølvbryllupsdag. Det var noget værre noget. Erhard undskyld over for Anker Jørgensen. Jeg ved ikke, om Anker Jørgensen nogensinde forstod det her. Spørgsmålet om udlændingepolitik, som du lige var inde på tidligere, er også interessant, fordi vi ved jo, at Erik Ninn-Hansen i forbindelse med Tamilsagen, han ligesom synes, Anker havde antydet noget, at man godt kunne stramme op. Anker Jørgensen sagde noget med, at vi skal jo ikke være naive i forhold til udlændingepolitikken. Nu kaster vi blikket mod en mand, som i hvert fald også kender Anker Jørgensen rigtig godt, nemlig dig, Mogens Lykketoft. Du er med os fra New York. Der sidder du lige nu og er formand for FN's generalforsamling, men du har tidligere været formand for Folketinget og altså også været minister i en årrække, også sammen med Anker Jørgensen. Fortæl os lige, hvad er det for en tidligere statsminister, landet tager afsked med i dag? Det er en meget ægte og stærk personlighed, der aldrig var i tvivl om, hvor han kom fra, og hvad det var for nogle interesser, og hvad det var for nogle mennesker, han skulle forsvare. Det er det mest karakteristiske, man kan sige om Anker Jørgensen. Og hvad betød det for os alle sammen? Hvad betød det for landet, mener du, at det var på den måde en ægte mand, man havde siddende i statsministeriet? Det betød jo, at han jo er den sidste statsminister, vi har haft, som folk var på fornavn med. I bogstavelig forstand, men også i nærkontakt med, fordi han færdedes uforandret af, at han var blevet statsminister på gaden, blandt folk, holdt meget af at komme ud, også på sine meget gamle dage, og snakke med mennesker ude i forsamlingshuset. Men Mogens Lykketoft, var det en styrke for ham, eller var det i virkeligheden også en svaghed? Nej, det var en styrke for ham, og det var en styrke for det danske folkestyre, at forholdet mellem dets første mand
og befolkningen var, som det var. Der er selvfølgelig mange, der har kritiseret Anker Jørgensen for et eller andet. En af de store borgerlige myter omkring ham, som Schlüter-regeringen byggede op, da de kom efter ham, det var jo, at han ikke havde styr på økonomien. Det er simpelthen ikke rigtigt, at han ikke prøvede af al kraft at få styr på økonomien. Og det store indgreb, man lavede efter hans seneste store valgsejr i 1979, det blev, at den daværende nationalbankdirektør kaldte den største genopretning af dansk økonomi i fredstid. Men det, som Anker var udsat for, det var jo, at han skulle regere Danmark i en periode med utrolig stor økonomisk og politisk ustabilitet. Nu hørte jeg lige Jens Ringberg tale om den kamp, han jo også havde med Fremskridtspartiets opkomst. Og der kan man sige om Anker, at han var den på dansk jord, der tog kampen op for alvor med Glistrup og nedkæmpede Fremskridtspartiet som konkurrent til dansk socialdemokrati. Og det må måske en af de allervigtigste elementer i hans indsats som statsminister i anden omgang, der fra 1975 og frem til 81. Nu taler du, Mogens Lykketoft, jo om økonomi, altså forestillingen om danskerne skulle betale skat, og det fællesskab, der er omkring det, når du siger, at han nedkæmpede Fremskridtspartiet og Glistrup, men det lykkedes jo ikke at nedkæmpe fænomenet fra højrefløjen, når det galt kritikken over for udlændingepolitikken, nærmest tværtimod. Nej, men det er vel sandt at sige, at i Ankers statsministertid var udlændingepolitikken slet ikke oppe på toppen af dagsordenen i dansk politik. Det kom den i løbet af 80'erne, hvor Fremskridtspartiet var jo ikke engang profileret så meget på udlændingepolitik i den første fase. Det var det der med nulskat og afvikling af administration og sådan noget, det slog sig op på. Så, men den anden diskussion hører faktisk en eftertid til, hvor Anker ikke var i spidsen. Mogens Lykketoft, du blev selv folketingsmedlem i, var det 1981? Ja. Ganske kort før, at det sluttede med Anker Jørgensen som statsminister. Hvordan oplevede du ham som formand for... Du kom ind som et ung folketingsmedlem, ikke helt med samme baggrund som Anker. Hvordan oplevede du ham som formand? Han fortsatte jo i flere år endnu. Jo, men altså, jeg skal jo lige sige, mit bekendtskab med Anker nåede jo at blive 50 år gammelt næsten, fordi jeg startede som medarbejder i det, der hedder AE-rådet, nu om det er Arbejderbevægelsens Erhvervsråd, der i anden halvdel af 60'erne, hvor Anker som ny formand for det, der i dag hedder 3F, kom ind i bestyrelsen. Så jeg arbejdede faktisk for ham på et meget tidligt tidspunkt. Der er et eller andet, der går ind over min... Ja, jeg er faktisk lidt i tvivl om du stadigvæk kan høre Mogens Lykketoft, men det lyder til det. Det er bare fordi, vi viser billeder fra Anker Jørgensens 90-års fødselsdag for nogle år siden. Det er den lyd, du kan høre, men fortsat endelig. Mogens Lykketoft, du talte jo selv, du nævnte selv det, du kaldte, så vidt jeg hørte, den borgerlige myte omkring Anker Jørgensens økonomiske politik eller mangel på samme. Vi har her i det her ekstra program jo allerede haft 3 socialdemokrater inden, der nærmest helt af egen drift har nævnt den her borgerlige myte, men sagen var vel, at økonomien i forhold til, da han trådte til i starten af 70'erne og frem til 82, blev forværret drastisk. Arbejdsløsheden eksploderede. Det gjorde også udlandsgælden og renten osv. Ja. Bare han ingen som helst ansvar for det? De fænomener fandtes jo næsten tilsvarende i alle europæiske lande i 70'erne efter oliekrisen. Uanset om regeringsfarven var socialdemokratisk eller borgerlig. Sverige havde nøjagtigt de samme problemer under en borgerlig regering. Men Anker prøvede at tage kampen op mod problemerne, og den største hindring var ikke, at han ikke forstod, hvad det handlede om. Den største forhindring var, at han ikke kunne finde flertal, hver gang han ville gøre noget fornuftigt. Lad os tale lidt om hans udenrigspolitik. Vi har lige vendt i studiet her, at han jo var imod Vietnamkrigen, men til gengæld var han en meget, meget varm EF-tilhænger, og det var den særlige sammensætning, som jo gjorde, at Krag faktisk kastede et blik på ham og tænkte, det er lige manden, der skal forene partiet. Op gennem 70'erne skete der jo også andre ting. Havde han nogen udenrigspolitisk profil derudover?
I høj grad var det mine første bekendtskaber med Anker var ikke bare, at jeg arbejdede for ham, da jeg sad i Erhvervsrådet, men det var også, at han og jeg var fælles i bevægelsen mod USA's krig i Vietnam. Og jeg var meget, meget glad for, at da han blev statsminister i oktober 1972, der klappede han ikke i, der talte han ud, også imod den bombepolitik, som præsident Nixon var i fuld gang med på det tidspunkt. På samme måde var han jo engageret meget stærkt i atomnedrustning, og var det både som statsminister og i årene efter, hvor han jo sad en lang årrække i Folketinget, også efter at han gik af som statsminister. Han fik, her vil vi sikkert i landet også i dag kalde ham for Danmarks svar på Olof Palme, men han fik ikke helt samme international status som Palme. Hvad med i den socialdemokratiske bevægelse internationalt set? Hvad var hans status der? Han var meget tæt på folk som Willy Brandt, Olof Palme, Helmut Schmidt og i øvrigt også Bruno Kreisky i Østrig, som jo var nogle af de stærkeste socialdemokratiske politikere i den periode i Europa, hvor Anker var statsminister. Og det er rigtigt, at han var måske ikke så meget engageret i udenrigspolitikken, som Palme var i sin meget længere periode tilstedeværende i svensk politik. Men han havde de samme holdninger. Mogens Lykketoft, du skal have tak, fordi du var med os her til aften. Ja, Jens Ringberg, nu taler vi udenrigspolitik, noget som Anker Jørgensen jo også blev kendt for. Det lå faktisk efter, at han var statsminister, hvor han tog til Irak. Der var en episode, hvor Saddam Hussein tilbageholdt en række danskere på et hotel, fordi der var nogle trusler om nogle bombeangreb, og Saddam Hussein ville bruge dem som sådan en slags levende skjold. Det var under den første golfkrig, hvor Saddam Hussein jo tog gidsler fra hele verden, som tilfældigvis opholdt sig i landet. Ja, og der kunne Anker Jørgensen sidde i Danmark og se, hvordan svenske statsborgere, andre statsborgere blev fragtet ud, men de danske var der stadig, og der tog han så afsted. Hvad var det for en rolle, han spillede der, også efter han var færdig, slut med at være statsminister? Anker Jørgensen havde jo den her, han blev også som Frank Jensen sagde, blev siddende i Folketinget i en årrække bagefter, og lavede mange ting. Han var enormt engageret i Nordisk Råd, for eksempel. Altså ting, som havde meget med det internationale at gøre. Det er jo også meget praktisk, når man er tidligere statsminister, at man så ikke render og blander sig i dansk indrigspolitik så meget, man så har noget internationalt. Og det er rigtigt, da der var mange 100 mennesker, der blev holdt tilbage af mange forskellige nationaliteter, holdt tilbage af Saddam Hussein i Bagdad, der tog Anker Jørgensen afsted med Ralf Pilkov, som senere blev kommentator. Han var dengang ansat i Socialdemokratiet. Med ham som assistent tog de ned. Og jeg husker ikke lige nu de nøjagtige tal, men der skete jo det, at de fik et antal af gidslerne ud, men nogen blev ladt tilbage. Jeg synes, det var 18 gidsler eller sådan noget, han fik med ud, så vidt jeg husker. Der var jo nogle helt forfærdelige billeder, hvis man skal være helt ærlig, hvor han sidder ved siden af Saddam Hussein, der klapper en lille... Hvis man skal have gidsler ud, så må man spille spillet med gidseltagerne. Det var vel det, der skete. Og det gjorde Anker Jørgensen med indre væmmelse, har han fortalt bagefter, men han gjorde det, og han er fotograferet, hvor han sidder i, som man nu gør, når der er officielle statsmodtagelser, hvor han sidder og fører forhandlinger med Saddam Hussein. Helt absurd, fordi Saddam Hussein har taget en række af Anker Jørgensens landsmænd som gidsler, men det gør han, og det gjorde han, og Anker Jørgensen har også senere fortalt, at han var jo godt klar over, at der kunne komme kritik efterfølgende af det spil, han havde indladt sig på sammen med denne skrækkelige diktator, men han gjorde det, fordi han mente, at det var det rigtige at gøre i situationen. Men hvorfor var det var Anker Jørgensen, der fik den rolle? Altså, på det her tidspunkt er vi jo... Det er fordi det er Anker, det var Anker, og så er det jo selvfølgelig fordi, når man er forhenværende politiker, så kan man gøre noget andet end politiker, der havde en post på det tidspunkt, i gåseøjne rigtig aktiv politiker, vil jo aldrig kunne tage på sådan en tur, og så kigger man sig selvfølgelig omkring, hvem kan gøre det, hvem vil sige ja. Men du kan godt huske diskussionen omkring det. Der var mange, der ikke tog det alvorligt og nærmest grinede lidt af det. Præcis. Og jeg tror nok, Anker Jørgensen var klar over, at det kunne give bagslag også at tage på sådan en tur, men han har jo så fortalt, at han gjorde det, for han mente, det var det rigtige at gøre i situationen. Og der var jo sådan et særligt forhold mellem Anker Jørgensen. Han var jo, jeg husker ikke, men det var jo et antal dage
man var i Bagdad, indtil han fik dem ud, der kom ud. Til sidst kom alle de andre også ud, skal vi huske at sige, for dem, der ikke kan huske det. Men Anker Jørgensen fik en portion af gidslerne ud, og det var meget, meget kontroversielt. Og nu vi taler om udenrigspolitikken, så lad os sige god aften til Niels Helveg Petersen, netop tidligere udenrigsminister blandt andet, og medlem af Folketinget for De Radikale tidligere. Fortæl os lige, hvad det er for en Anker Jørgensen, tidligere statsminister, du mener, der altså nu har forladt denne her jord. Hvis altså vi har hul igennem til Niels Helveg Petersen, det ser ikke sådan ud lige nu i hvert fald. Det får vi måske lige om lidt. Vi prøver igen. Niels Helveg Petersen, er du med os? Ja, det er du. I hvert fald, ja. Dejligt. Vi kan også høre dig, Niels Helveg Petersen. Fortæl, hvad dit indtryk gennem årene var af Anker Jørgensen. Ja, det ord, der falder mig først ind, det er retskaffenhed eller ordentlighed. Han var jo i sin færd et gennemført ordentligt menneske. Og en politiker, som jo ikke pyntede sig, som jo ikke var optaget af sin egen forfængelighed. Jeg synes selv, det var flot, at Danmarks statsminister han fortsatte med at bo i Sydhavnen, i lejligheden der, på Borbjergvej, og hvor jeg også har besøgt ham. Det er jo sådan en gennemført, ukorrumperet holdning, han havde til sit embede, til sig selv. Og den satte jeg meget stor pris på. Og hvad betyder det så for den politik, han førte, at han var, som du beskriver det her? Ja, det betød jo meget for hans stilling i forhold til offentligheden, og ikke mindst i forhold til det socialdemokratiske bagland, hvor man jo satte stor pris på Anker som person, som menneske, og det var jo noget af forklaring på, at da han sådan havde det stod allerbedst i forhold til sit eget bagland, at jeg kan huske, at vi sagde, at Anker han havde ligesom en direkte telefonlinje til til det danske folk. Og det var, fordi han var ærlig, retskaffen og gjorde sit yderste. Ingen var i tvivl om, at han gjorde, alt, hvad han kunne for at gavne Danmark og dansk politik. Tak skal du have, Niels Helveg Petersen, for de ord om Anker Jørgensen, der jo altså afgik ved døden i dag. Og så velkommen og god aften til dig. Birthe Weiss, socialdemokrat, tidligere både folketingsmedlem og minister. Du kendte Anker Jørgensen virkelig godt. Man kan sige, at der var et vist sammenfald. Du blev valgt ind i Folketinget i 1971. Ja, det gjorde jeg. Han overtog i 72, så røg du ud igen i 73 ved jordskredsvalget, så vidt jeg husker. Er det ikke rigtigt? Ja. Hvordan oplevede du, Anker Jørgensen personligt, de også for dig selv ret tumultariske år? Ja, alle de fæstner sig jo nu ved det her med, at han var folkesmand. Ja. Og det er så sandt, som det er sagt. Men han var også meget andet og mere end det. Hvad var han? Han var et kulturelt meget nysgerrigt menneske. Han havde nogle fine antenner for tidens strømninger. Og der kan man for eksempel bruge som eksempel, at han dybest set var meget optaget af ungdomsoprøret. Han synes, at noget af det selvfølgelig var noget værre flip, men han kunne godt se, at der var der noget, som måske blev en del af fremtiden. Kunne man ligefrem sige, at det var ligesom han blev sat ind for på en eller anden måde at dæmme op for den der foryngelseskur, som Socialdemokratiet var, eller gøre noget ved hele dette pres fra unge socialdemokrater, kritiske over for Vietnam, kritiske over for EF osv. Lykkedes det for ham? Han var jo også selv kritisk over for Vietnam, så lige præcis det eksempel er måske ikke det bedste. Men jeg kan beskrive det med et andet eksempel. Jeg blev som sagt valgt i 1971. Jeg var rekrutteret blandt andet fra miljøbevægelse og bevægelsen imod atomkraft og sådan noget. Partiet var dengang meget stærkt for atomkraft. Og derfor var det, jeg kom ind og sagde, at det var jo uartigt tale.
Og der oplevede jeg Anker Jørgensen som først sådan lidt undrende, men så begyndte han at lytte. Så begyndte han at komme og stille spørgsmål om nogle af de argumenter, sådan en, som jeg havde. Og efterhånden så flyttede han sig også selv. Hvad var det for nogle spørgsmål, han stillede? Ja, altså det var jo dels alt det der med, hvor farligt kan man overhovedet være bekendt at påstå, at atomkraften er. Og hvad siger den og den undersøgelse, der er lavet i USA osv. osv. Men det jeg godt vil sige med det eksempel er, at på den ene side, så var han jo systemets mand, men han havde altså nogle antenner, der gjorde, at han fangede også ting, som man ikke umiddelbart ville forbinde med en, der var rekrutteret fra den hårde kerne i fagbevægelsen. Og et af målene var jo netop, at han skulle favne sådan nogen som dig. Vi hørte Bo Lidegaard, tidligere chefredaktør på Politikken, fortælle her om de her unge socialdemokrater, hvor du var en af dem, som han også nævnte, som man havde brug for at ligesom kunne favne i partiet der i starten af 70'erne. Og så har han jo også selv, vi havde bragt et lille klip med ham fra et interview, der er nogle år gammel, hvor han sagde, at det med at have magten handlede også om at favne bredt. Og var det i virkeligheden det, som du så skitserer der, det han gjorde så godt og gjorde, at han ikke fik en masse problemer internt i partiet, at han lyttede, at han favnede bredt og ikke bare ville magten, men ville magten og indflydelsen sammen med nogle andre? Ja, det mener jeg faktisk, og hvor han også var bevægelig på en lang række områder, hvor vi ikke havde oplevet Jens Otto Krag på samme måde. Men jo også meget ideologisk. Ja da. Og principfast i forhold til sin ideolog på nogen. Ja, men man kan jo godt være både principfast og bevægelig og være i stand til at lytte til argumenter. Ja, fordi når man, altså næsten uanset hvem vi har spurgt til i løbet af den sidste time, hvem var Anker Jørgensen, så svarer de ved at tale om hans personlige egenskaber, hans udstråling som politiker, hans direkte adgang til folket, til fagbevægelsen osv. Han var den sidste, vi alle sammen var på fornavn med. Og når man så spørger igen, hvilken politik førte han, så kommer det samme svar igen. Hvilken politik, hvad ville han med magten? Altså, udover at reagere på oliekrise og udfordring fra højre, udfordring fra venstre osv., hvad ville han egentlig? Han ville videreudvikle velfærdssamfundet. Han følte sig selv som et meget privilegeret menneske ved, at han havde fået nogle chancer på trods af sin meget, meget beskedne baggrund. Og det, der vel egentlig først og fremmest stod for ham, at det var, at han godt ville bruge sin magt til, at mange flere fik flere chancer for at få et selvvalgt liv, for at udvikle sig kulturelt og i det hele taget få en tilværelse, som havde nogle kvaliteter af dem, som han selv satte stor pris på. Med den historik og den viden, man har haft med en Anker Jørgensen, der har siddet i formandsstolen på et tidspunkt, så kan det jo godt undre, at der ikke har været flere som Anker Jørgensen i Socialdemokratiet, som kunne binde nogle ting sammen. Du har også selv siddet og været næstformand i partiet på et tidspunkt. Hvorfor har Anker Jørgensen og den måde, han har været på, og alle de ting, der bliver skitseret nu i dag, ikke givet sig udtryk i nogle flere som Anker Jørgensen? Altså, nu har hver tid jo deres typer. Og, så han hørte til den tid? Han var en fuldgyldig repræsentant for sin tid, forstået på den måde, at de kvaliteter, som han gerne ville have samfundet skulle have, at dem repræsenterede han selv, men samtidig var han faktisk rigtig dygtig. Så han ville ikke fungere i dag? Bo Lidegaard kaldte sig en, hvad var det han sagde, en dygtig politiker, men en dårlig statsminister. Det synes jeg er at forklejne ham. Jeg mener, at han havde jo nogle ekstremt vanskelige vilkår at fungere under. Og jeg synes, at som statsminister lykkedes det ham faktisk at holde fast, også i de radikale jo, og det er jo ikke altid nogen nem sag,
Og specielt ikke i en tid, hvor der var så meget opbrud i hele det politiske landskab. Bliv endelig siddende. Nu stiller vi om til en af dine partifæller, Knud Heinesen, som jo også kendte statsministeren Anker Jørgensen rigtig godt. Du er finansminister i hans regering, Knud Heinesen. Du er med fra Røsnæs, så vidt jeg forstår. Ja. Hvad tænkte du i dag, da du fik beskeden om Anker Jørgensens død? Ja, det gør et stærkt indtryk, fordi jeg var jo sammen med Anker i alle hans regeringer, og kendte ham i øvrigt også godt fra tiden, både før og efter. Og det er naturligvis med vemod, at man tænker tilbage på det, som vi sammen har oplevet. Hvad var han for en... Vi har hørt meget om, hvad han var for et menneske, også hvilken slags politiker han var. Hvad var han for en statsminister? Jeg vil sige, at Anker Jørgensens største politiske fortjeneste, det var, at han havde en enestående evne til at samle sympati omkring sin politik og omkring sin person. Og jeg kan måske illustrere hans politiske og hans menneskelige værdier ved en lille beretning, jeg gik for nogle år tilbage sammen med min kone over Vesterbros Torv. Og fra en af bænkene var der en, der råbte, Knud, kom herhen, og jeg gik selvfølgelig derind. Og det viste sig, at det, han var interesseret i, det var, at jeg havde været medlem af Ankers regeringer. Og så sagde han en mængde pæne ting om Anker, og det var tydeligt, at han følte denne mand, som jo var på bunden, ville man sige, af vores samfund, at han følte en stor sympati og taknemmelighed for ham. Og jeg husker, jeg sagde til min kone, at det er jo ikke så ringe, om vi en gang imellem har en statsminister, om hvilket manden på resten, om jeg så må sige, også synes, at det er hans statsminister. Du sad jo altså også og var finansminister under Anker Jørgensen, og noget vi talte om tidligere her i studiet, Knud Heinesen, det var det her citat, du kom med, som vi ikke helt kan huske, men nu kan du lige hjælpe os med det. Det her med, at vi kører ikke på afgrundens rand, men vi kører helt ud til den. Eller? Vi styrer direkte mod den. Mod den. Hvad mente du egentlig med det? Altså, var der en lille smule uansvarlighed i Anker Jørgensens statsministerperiode? Altså det, som jeg mente med det var, at jeg fik præsenteret det citat, at vi var på afgrundens rand, og det kommenterede jeg med, at vi havde store vanskeligheder, og at vi kunne se, at det kunne ende galt, hvis ikke vi tog os sammen endnu mere, end vi havde gjort. Hvad siger du til Bo Lidegaards hvad skal vi kalde det, beskrivelse af hans eftermæle? Anker Jørgensen var en virkelig dygtig politiker. Dem findes der ikke i hans kaliber i dag, men han var en dårlig statsminister. Jeg synes ikke, at han var en dårlig statsminister. Det mener jeg er en for forenklet karakteristik. Han havde mange af de kvaliteter, som en statsminister skal have. Han havde et betydeligt personligt mod. Han havde sejhed. Han var i stand til at komme op igen efter de nederlag, som enhver politiker på toppen jo får. Knud Heinesen, tak skal du have. Vi kommer tilbage her i studiet, og skal vi ikke prøve lige at runde her de sidste par minutter? Ja, fordi hvis man skulle summere op en Anker Jørgensen, som jo til det sidste var et politisk menneske, deltog, når kræfterne var til det, i politiske arrangementer. Hvad er det, han efterlader sig, Birthe Weiss? Jeg vil godt lige sige, at han gjorde faktisk også mere end det, du nævner. Ja. Inden han blev rigtig syg, der ringede han indimellem til mig, og et eller andet, han var blevet ophidset over, han havde læst i avisen, eller det kunne også være noget, han var blevet begejstret over. Så sagde han, skal vi ikke lige tage og snakke sammen et kvarter? Og det vil sige, at han havde stadigvæk, altså hver eneste blodstråbe i hans krop var stadigvæk politik. Han indtil for ganske nylig har han jo opsøgt
medlemmer af Folketinget på Christiansborg, fordi han synes, han vil sige noget til den. Den seneste, jeg har talt med, som har fortalt det til mig, det er Özlem Cekic fra SF, da hun sad i Folketinget indtil valget sidste sommer, fordi han synes, jeg kan ikke huske, hvad han ville sige til Özlem, og så meldte han sig. Jeg ved, han har ofte opsøgt Frank Jensen på Rådhuset og så videre. Jeg synes, der er en ting mere at sige i forhold til det, der I taler med, kunne han have været statsminister i dag. Det giver jo ikke rigtig meget mening, for Anker Jørgensen, han var skabt af sin tid. Han har ikke gået på noget universitet. Han har fået den uddannelse, man kunne få i gamle dage, op igennem arbejderbevægelsens mange utallige ting, de havde. Så han var skabt til at være statsminister på den tid. Den sidste arbejder i statsministeriet. Ja, men jo ikke. Han kom ikke lige fra fabriksgulvet, for dengang var den bevægelse jo nogen, der skabte folk igennem lange processer. Ja, den sidste statsminister, vi altså alle sammen var på fornavn med Anker, er død 93 år gammel. Det var alt fra den her ekstra udsendelse. Om 5 minutter er der dokumentar om netop Anker Jørgensen på DR1. Her på kanalen er der deadline til sædvanlig tid kl. 22:30. Ja, tak for nu.